Hej og velkommen til en lille præsentation af mig her på YouTube. Jeg hedder Astrid Krag, og jeg er kandidat for SF på Sjælland til Folketinget. Jeg har prøvet at være inde i Folketinget en kort periode. Jeg er nemlig valgt som stedfortræder for Villy Søvndal hjemme i Vejle, hvor jeg kommer fra. Det kan man måske høre på min accent. Jeg er lidt jysk. Og jeg har meget mod på at prøve det igen. Jeg synes, der er brug for jo flere SF'er, jo bedre i Folketinget, så vi kan få magt til at gennemføre alle de ting, vi gerne vil. Lige nu sidder jeg inde på Borg og arbejder lidt med min valgkamp. Arbejder blandt andet med lige at få lagt den her lille video op, så I kan se, hvem jeg er. Derovre sidder Sisse. Hej Sisse. Sisse, hun arbejder også med valgkamp for SF. Det er min konto. Der skal sangen lægges ind, og det er udsigten. I kan se de flager foran Christiansborg. Vi ved ikke helt hvorfor, men der er sikkert masser af ting at være begejstret for i dag. Men lidt om mig selv. Jeg synes, det er fuldstændig afgørende, at vi får en ny regering ved næste valg. Den regering, vi har nu, har været i gang med en systematisk afvikling af vores velfærdssamfund, og det kan godt være, at de ikke siger det. Det kan godt være, at de kan finde en masse fine tal og statistikker frem, der viser, at de har postet penge ud i velfærdssamfundet. Det vil de ganske givet sige til en valgkamp. Men det ændrer altså ikke ved, at den virkelighed, man oplever rundt omkring, uden for borgen herude i samfundet, er altså, at der er blevet skåret ned. Det gælder lige fra børnehaver og vuggestuer, hvor der er altså flere børn per pædagog. Det gælder i ældreplejen, hvor jeg selv arbejder ude på Amager for tiden, at der er altså alt for få hænder til de opgaver, vi har. Og det gælder, ja, hvis vi kigger på tog til tiden, så er det jo en by i Rusland i Danmark, hvor skinnenettet er så slidt, at DSB må lave helt nye køreplaner, bare temperaturen stiger lidt. Og regeringen er overhovedet ikke villige til at give de penge, der skal til for at få et ordentligt skinnenet. Så det er nogle af de ting, jeg brænder rigtig meget for. Jeg synes, at den her afvikling af velfærdssamfundet skal stoppe. Vi skal have mere velfærd, vi skal have bedre velfærd, det skal være en bedre kvalitet, og der skal være flere gratis velfærdsydelser. For eksempel kunne jeg godt forestille mig, at man skulle lave flere forsøg med gratis busser i byerne. Ellers så tror jeg bare, at jeg vil gøre lidt reklame på min hjemmeside, astridkrag.dk, og I kan læse noget mere om mig. Det er også derinde, jeg blogger. Det er derinde, der ligger en masse billeder. Og så kan I jo også holde øje med den her YouTube-konto, hvor der løbende vil komme en masse indslag op fra valgkampen, når vi går i gang med at lave seje aktiviteter over hele Sjælland. Det var lidt fra mig, og I kan endelig sende mig en mail, hvis der er noget, I vil. Jeg har en mailadresse, der hedder astrid@astridkrag.dk.